Hej alle sammen, og velkommen tilbage til en ny video på min kanal, ja. I dag kan I se, at vi skal åbne siden her. En Mario-box. Jeg har meget i forhånd her, men ikke lige den samme Mario. Her nemlig, hvor du får en Mario, en Goomba, en Bullet, Toad og sådan en Blocks. Og inden lige starter videoen også, så kan jeg også fortælle, hvorfor jeg ikke har brugt dem her. Dem her headphones, det er fordi, at nogle gange så bruger jeg det ikke, men jeg kan se på intro, der har headphones på, det har jeg også nogle gange på videoen, men i dag er der ikke nogen, der er ikke nogen headphones ved. Men altså, prøv at begynde videoen, og ikke mere snakker i. Gå op til den boksen, unboxing. Så vi begynder bare med at åbne, så vi hvis vi kan. Det er åbent, det er specielt lyse. Jeg prøver at være her, guys. Godt, så har vi figurerne her. Plus den her ene figur. Så det er ikke nogen. Det er bare en, hvis I udtog mig de der knogen der. Så nu er vi nået til at åbne. Til at åbne. Og den ser først nu. Så har vi en glad Toad. Det er en glad Toad. Han er så glad. Og så har vi så vi får åbnet her. Der er røget hovedskud. Jeg har hovedet sgu lige. Men sådan er det Mario også. Og har vi et par sidste ting. En Goomba. Så har vi en allesammens Goomba. Den der vrede en. Hvis I kan huske den med hans svamp her. Og så har vi en lille ting. En blok, en dice, eller en blok, når vi hopper op i, hopper op i sådan en blok der. Det er jo fordi, de har lavet så mange store ting meget her. Og sidste ting, det er en bullet. Og den her skyde der, når man de her spillene der, bum, så kan vi lade den sådan, shing. Så det er også meget fedt, synes jeg. Så ja, det er en bullet. Og det er også meget fedt, synes jeg. En bullet og en Mario. En blok, så kan jeg se det. Og en Toad. Og så en Goomba. Så det var det for denne unboxing video, ser det ud for, folkens. Jeg håber, I kunne lide videoen. Husk at smide et like, det vil blive glad for. Det vil jeg blive glad for. Så vi ses bare i næste video. Og ja, peace out.